Det er Asger, Og Jonas. og vi har om Poseidon eller Zeus fra Artemision. Ja, en 2 meter høj bronzestatue fra ca. 460 før Kristi. Det er tidlig klassisk tid. Søgen efter bevægelse. Der er bevægelse i kroppen. Det vil sige, der er tale om drejninger og skridtstillinger. Det er ikke sikkert, den afbildede figur udfører en handling, men kropsbevægelsen viser, at figuren har gjort det, eller skal til at gøre det. For eksempel at billedet ses også nogle gange, hvor der er et Poseidons træfork. Så det er derfor, at det meget vel kunne være ham, da han ligesom kunne stå i en position, der godt kunne ligne. Eller Zeus' lyn. Eller Zeus' lyn, ja. Den bevægelse, kunstnerne stræber efter, hedder kontrapost, hvor man lægger vægten på det ene ben med deraf følgende hældning og drejninger af kroppen. Vi ser også, at Akarius smilet, det ligesom er forsvundet og blevet sat i den her mere strenge og sådan stærke stil. Og man kan se måden han står på, det er sådan meget robust og mandlig, ophøjet stil. Ja. Og det er ligesom en reaktion på de store perserkrige, der var kun én, men det hed stadig krige. Det er lidt mærkeligt. Ja. Det var det. Der er langt mere bevægelse i figuren, og og der lægges større grad vægt på det ene ben nu, har vi sagt. Så det er godt nok. God dag.